Hej og rigtig hjertelig velkommen til den her blog. Jeg er lige stået op, og hvis I undrer over, hvorfor jeg har bare mave, så er det fordi, at i går der faldt jeg faktisk i søvn med den her trøje på, så den er lidt våd. I dag, der har jeg fødselsdag, og der bliver det en lille blog. Jeg filmer ikke ret meget, til fordi der kommer nogen, der ikke lige vil filmes og sådan nogle ting. Indtil da, så laver jeg lige lidt her nu. Jeg ser fjernsyn. Jeg har fået allerede den første gave. Men gaverne viser jeg på et andet tidspunkt. Så i hvert fald. Men det bliver en lille blog i dag. Så yes. Og til jer, der ikke ved, hvor gammel jeg bliver. Jeg bliver 29. Og ja, jeg fik allerede den første snap. eller jeg har fået de første snaps. Der er en, der har sådan snappet mig her i morges. Det vækkede de mig så af, så. Men jeg smutter nu, og så ses vi bare lidt senere. Hej. Så er jeg tilbage. Der er ikke sket noget spændende sådan lige siden. Lige siden før. Men jeg skal i hvert fald til at spise nu. Jeg er ude og mit køkken, eller vores køkken. Jeg skal til at spise nogle rundstykker. Så yes, og bagefter så skal jeg ud og gå en tur. Jeg tror, jeg skal op til min søster også. Så skal jeg noget deroppe også, tror jeg nok. Men ja, ses vi bare lidt senere. Hej. Så folkens, så kører jeg op til min søster. Det er lidt svært at cykle og blokke på samme tid, men jeg prøver så godt jeg kan. Som sagt, nu er jeg cyklet afsted i hvert fald. Der sker vist nok noget oppe ved min søster. Men jeg prøver at cykle op af i hvert fald, og så ser vi, hvad der sker. Og hvis det er lige pludselig stopper, så ved jeg ikke, hvad, om det er fordi den er fuld eller. Men vi skynder os bare lige hurtigt. Og som sagt, jeg kører i, jeg tror det er 7. gear eller sådan noget. Så den er, og det drøber en lille smule, så jeg skal faktisk til at skynde mig. Men vi cykler hurtigt. Og som sagt, så det er fantastisk. Hvis det så ikke begynder at regne. Det er som første gang i lang tid, før det er første gang i noget tid siden, det begyndte at øse ned på min fødselsdag. Jeg kan i hvert fald ikke huske det sidst, da det begyndte at regne på min fødselsdag, men jeg kan i hvert fald allerede mærke det på mit tøj og det. Men vi skynder os bare alt, hvad vi overhovedet kan, for at komme op til min søster. Og når vi kommer derop, så jo, hvad så? Jeg skal op til din mor. I er med i bloggen. Sig hej. Hej. Så vi skynder os bare alt, hvad vi kan. Sæt sig ikke på, der kommer nogle biler her. Så, men det er første gang i længe, siden at der har regnet. I hvert fald, jeg kan ikke selv huske det, men sidste år, der var der i hvert fald monster dejligt vejr. Så det var i hvert fald fantastisk. Så yes, det er fantastisk, lige indtil det begynder at regne. I hvert fald så vil jeg sige, at når vi kommer derop, så tror jeg lige at stopper med lige at, eller så vender jeg stopper den lige, og så vender jeg tilbage, når jeg kommer derop. Men der er i hvert fald asfalteret her.
Så i hvert fald så er det fantastisk dejligt. Men når jeg kommer derop, så stopper jeg den lige. Og så, vender jeg tilbage, når det er, at vi kommer lidt længere hen. Så i hvert fald, så er jeg ved at være der. Og ja, lad os få det på den rene, eller på det rene. Det er lidt hårdt at cykle op ad de her bakker. Jeg bremser. Selvfølgelig gør det. I hvert fald så er jeg her lige om lidt. Jeg er her faktisk lige nu. Men det er i hvert fald lidt svært at blokke samtidig med, men ja, det gik da. Yes, så vil jeg stoppe her, og så vender jeg tilbage, når det er, at vi kommer længere hen. Så ses vi. Hej. Så er jeg tilbage. Så vil jeg sige, at vi har varme på herinde. Og vi har fået dækket bordet, som nogenlunde. Så, yes. Hvad er det, vi mangler, mor? For det, hvad mangler vi? Så. Og vi mangler kopper. Men yes, det var det. Og så ses vi bare lidt senere. Hej. Og så er jeg tilbage igen. Lige nu, så er gæsterne kommet, og jeg kan ikke lige tage jer med. Så jeg filmer lige lidt, og så vender jeg tilbage, når det er, at når jeg er færdig. Men jeg er syv. Ja. Men indtil da, så vil jeg sige, at vi vender tilbage senere. Vil du sige hej? Okay, nå, men så ses vi senere. Hej. Så er jeg tilbage, og yes. Så har vi i hvert fald fået noget at nærmest spise. Og ja. Og yes, hej. Hvad vil du? Hvad er det, du laver? Jo. Og ja. I hvert fald så skal vi snart til at få noget dessert, tænker jeg, de andre, de er ved at rode op med at spise. Det er faktisk, jeg glemte faktisk noget at tænde lys. Og jeg skal have kameraet her med i morgen. Det er virkelig dejligt. Jeg har stadigvæk fødselsdag, eller fødselsdag, som det også hedder. Og jeg har gæster her, og hvis det er, at I vil se, hvad jeg har fået i gave, så husk lige at smide like og skrive en kommentar, og så tager jeg det op. Og så, hvis I kan lide videoen eller bloggen, giv det også en like. Og så er der jo ikke andet tilbage at sige, at husk at følge mine sociale medier, som jeg linker hernede i beskrivelsen. Husk at følge Mille Mia, som jeg også linker hernede i beskrivelsen. Og hvis det er, at I ikke har de sociale medier, jamen så kan I gå ind og finde det. Ellers så kan I bare altid sådan tjekke det på jeres mobiler eller et eller andet. Men så var det det, og så er der ikke andet tilbage at sige, at selvfølgelig fødselsdagen er ikke slut endnu, men jeg blogger ikke mere. Og så vil jeg sige, at men jeg skal nok vise jer på et tidspunkt, hvad jeg har fået i gave. Så vil du sige farvel? Hej.
Farvel. Og ja, kan I have det? Vi ses. Og der kommer en blog op i morgen. Der kommer den her op. Hvis I først ser den i morgen, så er den kommet op jo. Så, men der kommer en blog op på mandag. Så yes, hej.